Oh. Oh, jetzt bringst du ja wieder. What the fuck? Yeah. Wieder. Willkommen zu einem Video. In deinem Sauschnitt heißt es ein Thumbnail. Yeah. Yeah, die war falsch. Die Duschen. Ja. Yeah. Yeah. Jeg skal bare crank lidt. Jeg skal lige vise, hvad det jeg kan. Jeg skal... Jeg skal lige vise, hvad jeg kan med 600 penge. Så... Vi... Husk, like, subscribe. Du, de kan gøre alt det der. Bare lige husk nu. Det er vigtigt. Den her video kommer. I skal bare lige se, når jeg gør noget delusion. Så skal I se min skills. Jeg har så et par skridt om os. Det er det ene, jeg vil lide. I'm book right now, I'm about to look too. Jeg skal da noget ud efter min strategi, fordi jeg skal lige... Jeg er virkelig god med den, ikke sagt? Jeg kunne lige have nok strategi til at kunne holde det. Men jeg har også holdt. Jeg synes, at det er fedt, at det er de der gør for mig. Jeg får ikke sige, at det er de bedste. Så jeg lige har hørt det. Thank you.
Okay. Yeah, so this is